Goddag og velkommen til dagens træning med elastikker. Vi starter først lige uden elastik. Vi stiller os i vores udgangsposition med skulderbredde afstand mellem benene, lidt ned i knæ, ret ryg og slap af i skuldrene, armene ned langs kroppen. Og vi starter med skulderrul her, og vi kører i store cirkler tilbage. Store cirkler. Og vi kører lige armene på, sætter dem op lige over brystet og kører op langs ørerne med albuen. Husk at trække vejret. Den godt knage lidt. Og vi skal også lige den anden vej. Kør fremad. Yes. Ryster lidt armene. Vi skal have gang i vores rygcrawl her, hvor vi kører vores arm foran kroppen og tilbage og kigger på den. Presser lidt tilbage. Tager den anden arm og presser. Kig efter armen og roterer let i overkroppen. Vi tager to til. Yes. Vi skal have fat i vores elastik. Tager vi lige op i lommen her. Vi tager elastikken cirka midt på i skulderbredde. Rækker den hen foran hovedet og kører den ind mod brystet. Og armene lidt tilbage. Husk stadigvæk vores udgangsposition lidt ned i knæ og ret ryg. Husk at trække vejret og kigger lige ud. Vi tager lige to til. Super. Vi skal have elastikken over hovedet, igen i skulderbredde, helt strakte arme, og vi kører ned til den nederste af nakken. Husk at holde igen på vej tilbage. Trækker vejret. Kigger bare lige ud. Dem kører vi lige et par stykker af. Og en sidste gang. Yes. Vi holder elastikken. Igen med skulderbredde afstand. Cirka midt på. Og så har vi armene, overarmene ind langs siden. Og så kører vi ud. Håndfladerne op. Husk at trække vejret. Kør så langt ud man kan. Vi stiller os på vores elastik, cirka midt på, med skulderbredde afstand, lidt ned i knæ, over kroppen ret, og vi kører ud til siden, op til vandret. Holder igen på vejen tilbage. Og husk at trække vejret. Kører bliver ved her, indtil det syrer lidt til. Vi skal bare op til vandret med strakte arme. Og to mere. Så begynder det at syre. Yes. Vi bliver stående på vores elastik her. Og vi skal ned i det, man kalder en squat position. Hvor vi skubber bagdelen lidt bagud, overkroppen læner vi lidt fremad og ned i knæene, og så kører vi op med armene, mens vi kommer ned i den stilling. Så langt op med begge arme som muligt, op langs ørerne. Husk at trække vejret.
bagdel skal lidt bagud. Vi skal lige have to mere. Super. Sidste øvelse. Vi har elastikken rundt om ryggen her. Op under armhulerne. Har fat i begge ender. Den skal være rimelig godt spændt her. Og så krummer vi lidt i ryggen her. Og åbner op med strakte arme. Kigger op. Krummer i ryggen. Åbner op. Husk at trække vejret. Stadig lidt ned i knæ. Strukket godt over brystet. Og to til. Og en sidste. Det var dagens træning. Tak for i dag.